gave. Kør lige Gucci-slanger på, hvis du... Okay, bror, jeg har dig. Siger til en baby, du er min. Smag fire piger på, giv mit Gucci-bælte af. Drengen tager lort, de er jaloux. Bare for deres piger, de vil mig nu. De haters ad og se mig på toppen. Min Gucci-slange snor sig om kroppen. Jeg er nede i toppen, pæn i de regner. Det kalder mig tynd, men det kan se i designer. Siger til en baby, du er min. Smag fire piger. Hvad, Morten og Christine, hvad kalder man to nære i en sovepose? Det ved jeg sgu ikke. Twix. Hvad for en helvede, Peter. Hør her. Altså, hvor fanden er vi henne? Det falske sted. Hvad kalder man en indvandrer i en kloak? En hjem går det ud, mor. Øvermorgen, hvor er det grønt guld? Ja, værsgo. Tak. Skål! Skål for helvede. Skål for helvede. Hvad er du i takken over? Jamen, ikke Langebro? Jo, Langebro. Langebro. 3, 4. Da jeg gik ud over Langebro. Hør de også det? Nej, jeg kan altså ikke lide det her. Jeg vil altså gerne hjem. Gud da, hold nu op, mand. Lad nu være med at have så mange nøjer på. Det er sikkert bare en hjort, det der. Kom, spil videre, mor. Yes. Kom, så jeg ind. Der er sol. Ej, jeg kan altså ikke lide det her. Jeg tager hjem. Ej, lov. Gudder. Det er simpelthen for knap. Det her kan jeg lide at være. Vent. Hvor fuck er vores syg? Hvad fuck? Fuck, løb! Løb! Jeg kan miste min kasket. Prøv her, den er der. Jeg går også lige op og tjekker det. Ej, morgen! Vi bliver nødt til at blive samlet. Jeg bliver altså lige nødt til at tjekke, hvad det er. Fint nok, så lad os sætte det ud. Ja, lad os gøre det. Ej, jeg går altså lige op og ser, om han er okay. Ja, okay. Så skynder vi lidt. Og så tager man ned igen, hvis der er... Christine! Fuck. Ah! Oh god!
krasse alligevel.